Hej venner. Kender I mig? Peter Pan. Spring med op på vinden og tag med mig ind i mit magiske univers. Mød de glemte børn og mig. Slås med de glupske pirater og de listige indianer. Der er havfruer og masser af eventyr. Køb din billet i MCH Herning Kongresscenter. Mød os alle! Tag med til Ønskeøen fra den 12. april til den 2. maj og oplev Peter Pan The Musical. Køb billet til forestillingen i MCH Herning Kongresscenter.